Vi tager lige et billede. Katrine? Nej, jeg synes, det er værd. Kan? Nej, Nico, du kan blive glas med hende. Det lyder ikke. Det kan godt være at spørge, hvordan by der længst ud på min klasse. Men Smørum er stadig den lækkerste by, okay? Og de har kendt hinanden. Skål! Hvordan synes du selv, det går? Det gik rigtig godt. Nej. Tak fordi I vil komme. Ja, selv tak. Ja, det går. Jeg kom. God aften. Pas nu godt på jer selv. Det var i kort visit. Det er hurtigt overstået. Vi ses, mor. Ja, det godt alle sammen. Ja, i lige måde. Mormor, helt små for dig hjemme, mormor. Ja, det gør jeg. Farvel, Frederik. Kan du passe godt på dig selv? Ja, og i lige måde passe sådan. Yes, ja, nok.
stoppe, når vi